Hej og velkommen til BogTube. Er du vild med vikinger og måske også med at læse historier om vikinger, så kan det være, at denne her serie Vikingevenner, det lige er noget for dig. Det her er den første bog i serien, og den handler om de her tre venner og hunden Trofast. Du kan også lige se dem her. Bogen starter med, at Tue og Otar, de er på en kro, og på den kro, der bliver de uvenner med en besærker, og han bliver stiktosset. Du kan lige se ham her. Så tosset, at han gerne smadrer Tue og Otar, men heldigvis, så kommer pigen Bera forbi, og hende kan du se her, og hun er super sej med en bue, men om hun kan klare besærkeren og alle hans kumpaner, det kan du kun finde ud af, hvis du får fat i denne her bog, Vikingevenner. Der er indtil videre kommet 7 bøger i serien om vikingevennerne, og denne her, den hedder Døden har vinger, og det er altså den første. Og hvis du følger det her link, så kan du finde den lige inde på e-regionen Go, og der kan du også finde alle de andre bøger i serien. Og det synes jeg da, at du skulle gøre, hvis du er vild med eventyr og kampe og rigtig gode venner og vikinger. Rigtig god læselyst.